Hvad så, Mikkel? Glæder du dig til at se Rudme? Nej. Hvorfor? Her ser det meget hyggeligt ud. Ja, det virker bare som sådan en langsom by. Nå, Mikkel, vil du gå en tur og se på Rudme, så kan jeg se på huset. Ja. Hej. Jeg synes ikke, jeg har set dig her før. Er du ny i byen? Ja. Jeg skal måske flytte hertil sammen med min mor, men det tror jeg ikke. Okay, jeg hedder Signe. Hvad hedder du? Mikkel? Hvad synes du så om byen indtil videre? Jeg synes, det virker sådan lidt langsomt. Jeg har så heller ikke set det hele endnu. Men kom, så viser jeg dig rundt. Det her det er så vores skole. Ja? Den er ikke så stor, men der er meget hyggeligt. Vi har et godt fællesskab derinde. Det er det så fodboldstraffen, hvor der kommer bands og spiller. I aften kommer for eksempel den lokale. Det lyder. Jeg er medlem her, så jeg kommer ind til halv pris ved koncerter. Fuck, hvor nice. Er det tempo? Tempo, spil noget. Det er fedt. Ja. Den er god. Det er ikke så langsomt alligevel. Nej. Kom, du skal se noget. Okay. Kom, det er herinde. Jeg har noget udstillet. Ej, hvor nice. Se, det er den her. Det er flot. Tak. Hvor er din telefon ringer? Hallo? Ja? Ja? Ja, ja. Ja. Ja, okay, jeg kommer nu. Hvad sker der? Det var min mor. Jeg er nødt til at gå. Nå. Men kan vi mødes senere? Ja. Til koncerten? Ja. Fedt. Vi ses. Vi ses. Mikkel, vi kører hjem nu. Hvorfor det? Jamen, vil du ikke gerne hjem? Jo, jamen, jeg har lavet en aftale. Og Det er bare ærgerligt. Ind nu! Kom ind. tak for altid. Nå. Hej Signe. Jeg glemmer aldrig den dag vi mødtes, eller de ting som du lærte mig. Du har ændret mit syn på verden og på menneskene omkring mig. Du har fjernet min frygt for forandring. Da jeg ankom til byen, var jeg bange. Bange for at være anderledes, og bange for at blive holdt udenfor. Men du har vist mig, at bare fordi man kommer fra en stor by, hvor der altid er gang i den og højt tempo, kan man sagtens blive accepteret. Bare fordi en by ikke er lige så stor, kan der også sagtens være fart over feltet. Jeg savner dig. Jeg savner dine dybe grønne øjne og de bølgende gyldne hår. Jeg savner din stemme og dit vidunderlige smil. Du har gjort mig til et bedre menneske, og jeg elsker dig for det. Jeg håber, vi ses igen. Kærlig hilsen, Mikkel.